Mayday Film har produceret filmen Kys Hiv, Kys fordommene farvel for AIDS-Fondet. Filmen blev lanceret på Facebook i starten af april 2016 og nåede helt organisk 1,1 millioner visninger på blot få dage. Jeg synes, det er fedt, at Mayday har tør at være sådan lidt modig. Synes jeg, det har været helt vildt modigt. Mm. Både med Melissa-filmen, men også med de to andre film, vi har fået lavet, som er helt vildt sjove og anderledes. Filmen har til formål at oplyse unge danskere om HIV og at gøre op med de fordomme, der ofte er forbundet med diagnosen. Vi har helt klart haft nogle, sådan nogle ting, vi gerne vil fortælle. Men Mayday har ligesom bare taget den helt kreative og visuelle kreativitet ind i det. Mm. Det har været mega fedt. Filmen opnåede på få dage 1,1 millioner views, over 12.000 delinger og mere end 17.000 likes. Og Kys Hiv-kampagnesidens følgerskare steg med over 400%. Vi lavede filmen op på Facebook. Og så begyndte den bare tikke. Ja, det begyndte virkelig at rulle. Ja, den efter jeg kom på arbejde, der tror jeg, den havde ramt 300-400.000 eller sådan noget. Det var helt vanvittigt på ingen tid. Altså først begyndte den at rulle helt vildt på de sociale medier, og så begyndte pressen at komme. Og kom også en tur i Godmorgen Danmark, som er jo et fedt program at komme i med vores budskab. Altså det rammer totalt bredt ud i hele Danmark. Ikke? Og vi havde Melissa, som er hovedpersonen i filmen, med i Godmorgen Danmark og blev interviewet og snakket HIV og lignende. Og det var jo på baggrund af den film og det eksperiment, vi lavede. Så begyndte den at komme til Sverige og til Norge. Det har været en vild proces, uanset hvad. En sindssygt vild proces, fordi jeg tror hverken os eller Melissa havde regnet med, at vi skulle komme så langt ud med den film, jeg har lavet med hende. Det fede er, at det faktisk er gået godt. Det fede er, at det faktisk har været en rigtig, rigtig god proces for alle involverede. Flere, som har levet hemmeligt med HIV, har efter de har set filmen henvendt sig til AIDS-Fondet. De ønsker nu at stå frem og være åbne om deres HIV-status. Det var en sund proces for AIDS-Fondet også at være igennem. Simpelthen fordi, at vi glemmer nogle gange at fortælle den helt basale historie. Og der har Mette været rigtig fede til at rent faktisk at være med til at grave ned i kernefortællingen og få den frem. Ja, så tror jeg også, det er vigtigt at huske, at det har givet reaktioner. Altså, at det er en film, der har givet reaktioner. Vi kan se, at filmen virker.